Det er okay at være bagud, når man kommer hjem fra ferie. Der ligger nogle ting, der har lagt i nogle uger, og det er okay at være bagud. Man skal ikke have dårlig samvittighed over, at man ikke er oppe på beatet med det samme. Så tag dig tiden til at komme ind i tingene igen, og lad med at arbejde over den første uge. Kom godt i gang, stille og roligt, forstyr på tingene igen. Du har været væk fra det noget tid. Ligesom det tager tid at koble af, så tager det faktisk også tid at koble ind igen. Og inden vi er oppe på de høje navler og kan koncentrere os og huske alle detaljerne osv., så går der lige lidt tid. Så start stille og roligt, og lad med at have det dårligt over, at der ligger noget og venter på dig. Svære sager kan også godt vente lidt. Start med at få nogle nemme ting for hånden. Forstyr, hvad der ligger af post. I stedet for at læse, også hvis der er en sag, der har kørt i 3 uger, så i stedet for at læse alle mailen, så spørg en af kollegerne, der har været der. Kan du lige forklare dig, hvad der er sket her på det her område? Så får du den seneste opdatering, og så er det måske knap så vigtigt, hvad der har været diskuteret, mens du er væk. Så bare lige få resultatet. Så kommer vi stille og roligt ind i det igen, og så kan vi stille og roligt begynde at give op.